Hej, velkommen til den her video. I dag der skal vi have halshugget nogle høns. Så det er derfor, jeg har noget rimelig grimt tøj på. Og gummistøvler og sådan noget. Så vi har 3 høns. Der er 2 der, og så tror jeg, der er en tredje. Ja, der er en derinde også. Og Rev, den har været her i nat, så der er ingen af dem, der er rimelig sovet. Ja. Så det er rigtig synd for den. Vi har en huggeblok, og vi har stillet det hele frem, sådan, og så skal vi plukke så også bagefter og sådan noget. Og så skal vi bare kappe hovedet af dem med en økse, som den her. Okay, skarp. Ja. Så jeg ved ikke, om man kan sige, at jeg glæder mig, men ja. Det tror jeg ikke, man kan sige, at jeg gør. Ja, men jeg venter tilbage, når vi er noget lidt længere.